Det er blevet tid til en gyser. Og der er vældig gode muligheder for at gyse igen i den her del af stoffet. Et af de steder, hvor man især kan se, at folk de falder i vandet, det er når vi skal snakke om P og NP. Mange har meget store problemer med at se, hvorfor det er sådan, at P er en delklasse af NP. Det helt systematiske svar, det er jo selvfølgelig, at P, det er foreningen af alle de her kompleksitetsklasser, time, ind i kode. Og at NP, det er foreningen af alle de her kompleksitetsklasser, endtime, ind i kode. Det er der også nogle mennesker, der godt kan se, men hvad er det, den her og den her har med hinanden at gøre? Jo, men svaret er jo, at meget plat sagt, en deterministisk Turing-maskine er en rigtig kedelig non-deterministisk Turing-maskine. Og derfor så har vi, at time, LDK, det klassen, alle de sprog, som kan afgøres i polynomiel tid af en deterministisk Turing-maskine, de sprog kan selvfølgelig også afgøres i polynomiel tid af en non-deterministisk Turing-maskine, så time af en i kode er en delmængde af n-time ind i kode. Hvis man stadigvæk synes, det her er underligt, så prøv at se her. Det vi har her, det er beregningstræet for en deterministisk Turing-maskine med input W. Her kommer det. Her har en konfiguration. Så kommer der en ny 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 konfiguration. Og til sidst, så slutter det hele med accept eller afvisning. Det er et beregningstræ. Det er et vældig kedeligt beregningstræ. Men sådan må det være, fordi determinisme er en vældig, vældig kedelig form for non-determinisme. Hvis jeg kan afgøre et sprog med en deterministisk Turing-maskine inden for et antal skridt, så kan jeg også afgøre det med en non-deterministisk Turing-maskine inden for samme antal skridt, fordi den non-deterministiske maskine er bare min deterministiske maskine. Derfor må jeg have, at time in i kode er en delklasse af n-time in i kode, og derfor må jeg have, at p er en delklasse af np. Så det var den ene ting, der tit bliver gyst over. Det andet, det er, når folk skal prøve at tale om NP'en på almindelig dansk. Man kan høre, at mange samles ud i skoven og siger, at NP det står for non-polynomiel. Og så spørger man, hvad mener du med det? Jamen, du har sagt, at alle de der sprog, der er i NP, jamen, de er rigtig, rigtig svære. Nej, det har jeg ikke sagt. Jeg har sagt, at der er nogen sprog i NP, som ser ud til at være svære at afgøre i deterministisk polynomiel tid. Vi ved jo, at P, NP er ikke, NP er ikke det samme som svær. For P er jo en delklasse af NP, og alle sprogene i P, de er jo let. Så sådan kan vi ikke sige. Og i øvrigt, hvis man virkelig troede på, at p det var en non-polynomiel, jamen så var det jo meget nemt. Hvis np det virkelig stod for non-polynomiel, jamen så kunne jeg meget nemt finde ud af, hvordan p og np så ud. Så havde jeg her p. Så havde jeg her np. Der var ikke nogen sprog, der lå i den begge. Og det er jo noget af jul. Det kan aldrig nogensinde finde sted. NP, det står for non-deterministisk polynomiel. Og glem det nu aldrig vel. Så er der en sidste ting,
som der også tit bliver grund til at gyse over. Man ser jo her til, det ser man i hvert fald, at studerende siger, det der, hvad betyder det? Det har jeg aldrig set. Du har aldrig nogensinde nævnt det, Hans, og det står ikke i bogen. Hvor er det grimt og dumt og underligt, at der er et så centralt begreb, som bare står i en tilfældig opgavetekst. Det er ikke forklaret i en bog. Det står i bogen. Prøv lige at kigge efter og se, hvor det står. Og prøv lige at se efter, hvor det dukker op ind. Det er defineret. De samme mennesker, de kommer så nogle kursusgange senere og siger, her, nu er det sket igen. Her er endnu et underligt og dumt og grimt begreb. Det er aldrig nogensinde blevet forklaret i bogen. Det står der bare i en opgavetekst. Det her. Det står i bogen. Nå, det står i bogen, siger folk. Så kan vi godt glemme det igen. Det er nok ikke noget, du bruger til noget. Jo, i det her kursus, så er begreberne reduktion. Både sædvanlig reduktion og polynomiel reduktion. Det er helt centrale begreber. For de her begreber, det er dem, som gør det muligt at relatere sværhedsgrad af problemer. Og det, som vi er rigtig interesserede i det her kursus, det er at få fundet ud af, hvad for nogle problemer, der er for svære til, at algoritmer kan løse dem. Enten i det hele taget eller i praksis. Så de her to begreber, det er helt centralt, og man skal have styr på den. For ellers så bliver det meget, meget svært at forstå, hvad der foregår i øvrigt. Så det